I november-december 2021, der kom Volvo V60 i en opdateret udgave. Det er sådan en, der holder lige her. Den har 350 heste. Det er en T6'er. Den er opgivet til at gå 87 km på en opladning. Havde det været den forrige T6'er, jamen så har den haft 340 heste. Og så har man opgivet til at gå 53 km på en opladning. Så der er en væsentlig forskel. Det her, det er en inscription, der indregistrerer i december 2021. Den er gået knap 7100. Og udover at være standard inscription, så har den også noget udstyr ud over det. Så ikke nok med, at man kan levere den nu, så har den også noget ekstra styr. Men prøv lige at følge med her, så kan du se, hvad der er i den. De her T6'er med det nye batteri, det har holdt lidt hårdt at få fat i dem. Men nu ser det ud til, at der er gået lidt hul på det. I hvert fald lykkedes at få fat i nogle stykker nu. Så det er fedt. 350 heste, som sagt. Den er med standard LED-lygte, det vil sige, at der er lang lys og kort lys med LED. Den har også Thors hammer, som man kan se her. Inscription, den kan I altid kende på, at den har krom her omkring. Og også her i midten af grillen. Og dernede. Og tager vi lige og kigger tagreglingerne som omkring ruderen. Der er også blankt. Har det været nærdesign, det her? Jamen, så har det her faktisk været blanksort. Og alt det her inde i midten har også været blanksort. Og der har ikke været noget krom i den forstand. Så det er lige den hurtige måde at spotte, om det er den ene eller den anden udgave. Den står på 19 tommer alufælge med Michelin. Og de er heldigvis gået fri, de fælge der. De har ikke nogen kantstensakker af det. Så det er sådan set dejligt. Så er der en nøglefri dør ind. Det kan vi altid lige kende på, at den har det indhagt der. Så går ørerne lige ind. Det er en hurtig måde lige at se på, om den er låst. Hånden ned imellem. Så er der låst op igen. Sort metal. Står godt til den. Min kollega vil gerne ind, kan jeg høre. Men det må vente. Så er der nøglefri bagklap. Og håndfri også. I kan se, der er en P-sensor lige der. Det lykkes aldrig, når det er, man filmer første gang. Men vi prøver lige. Foden ind under. Lige ind under. Træk tilbage. Det lykkes. Bare stille og roligt. Samme måde, når vi lukker den. Så bare lige husk at gå tilbage. P-sensoren igen. Foden ind under. Tilbage. Det var meget heldigt. Vi prøver lige igen. Førhen, der troede jeg altid, at man skulle have foden ind og så trække til siden. Det er altså ikke nødvendigt. Fint større bagagerum med sådan en her. Og så den her, den har faktisk noget, vi var glade ved, at vi havde en med det. Jeg vidste ikke, det var nødvendigt før. Det var så en V90 sekunder. Men den her, når man har været ude af handel, så kan man lige hænge plastikposen der og sætte det her omkring. Så har man fri før, det var væltet rundt, og det ligger skræmmende i hele bagagerummet. Får man så en gummi bagagerumspakke, så er det en begrænset succes. Men har man ikke det, så er det fint. Der er et ladekabel med her til stander. I Volvo, der skal man vælge, hvad man vil fra starten af. Der er ikke to med, men man kan altid tilkøbe. Så skal vi lige se, om vi kan lukke igen. Det var dejligt. Det er så sjovt, når det lige lykkes. De er også fede, de lygter. Firhjulstrukken. Det er han altid, når det er sådan en her. Ellers sådan rent kosmetisk, jamen fælgen de er gået fri, så de er altså uden kantstenshakker endnu. Det kan man altid nå at lave. Jeg er i hvert fald god til det. Sådan rent stenslagsmæssigt, så hjelmen og så videre her, den står faktisk rigtig fint. Bilen er blevet klargjort og har faktisk fået en lakforsegling fra Maguire's, fordi det gør altså lige, at den sort den er lidt nemmere at holde. Der er ikke ret meget, der ser så eksklusivt ud som sort, men det er ikke i ret lang tid. I hvert fald ikke herude, hvor vi er, hvor det støver mig. Har lige nogle få stenslag her i forkofangerne. Men igen, 7100 km knappen op, så synes jeg egentlig, det er acceptabelt, den mængde, den har. Den lille mængde. Forruden ser også fint ud. Så der er heller ikke noget der. Så har den noget brugsspor her bag på bagkofangerne. Det er lidt svært at undgå. Man kan lige se det her. Det er faktisk tydeligere på kameraet, end det er i virkeligheden. Og jeg lod også mærke til, at der var her ved døråbningen. Der. Og her. Jeg tror faktisk godt, det her det kan blive pænere. Lad os lige kigge de andre steder. Det ser faktisk fint ud.
Og hvad med herovre? Det er ikke meget. Og der er certifikatet også, som har beviset på, at den er lagt for sejl. Eller sæder og så videre ind i. Super fint. Det er det der med en bil, der står ligesom ny. Det gør de ikke. Dem, der siger, at det er først, de skal være på vagt. Det er svært. Og så er der memory sæde på sådan en her. Så man kan lave to forskellige indstillinger. Den her, den kan køre ud og ind. Og så er elsæde ind også. Den vandret her, den skal lige skubbes frem og tilbage. Der er mange, de gør sådan her. Så er det, virker det ikke så godt. Så vil den bare køre skråt op eller skråt ned. Og så har du ryglænen der. Den her, hvis man lige trykker ned på den. Og så er jeg ikke sikker på, at den vil, når den ikke er til tænding. Jo, det vil den. Så kan jeg gøre bare her på puden. Hiver jeg op i den. Og så kigger op på lænestøtten. Det er svært at filme. Men så er det lænestøtten, der går ud af. Så siger vi, det er sådan her, jeg gerne vil sidde. Jamen, så skal man lige trykke på M. Og så har man lige 3 sekunder til at trykke her. Det nåede jeg ikke. Det er fordi, den ikke til tænding. Men så er den lige sagt blim. Og så havde den gemt den indstilling. Den er med adaptiv fartpilot. Upti. Nu fortæller jeg åbent døren. Den sætter man her. Og her kan man sætte afstanden. Her overstyrer man skærmene. Så er den her med navigation også. Og swiper vi lige til siden. Så kan vi se, den også med DAB radio. Den er Apple CarPlay og Android Auto. Kigger vi hernede. Åh, det er svært lige at filme, tænker jeg. Men den med den hvide cirkel omkring, det er den, du bruger til CarPlay-delen. Når du sætter stik i der. Nå ja, det glemte jeg hele tiden. Det kan vi heller ikke se nu, fordi den ikke starter. Der er varme i rattet i den her. Og der er også varme på bagsædet af den. Det er nemlig ud over standard. Men ellers er det super fint og lækker. Altså, det er rart at tage ved her. Altså, det virker ikke som noget billigt. Men nu er vi også lidt glade ved Volvo. Så. Ellers så vil jeg sige, at den fornøjelseskøje er abnormt støjsvag. Det er de altså. Men er I i markedet for at få en T6'er plug-in hybrid med det nye batteri? Og ikke lige i magt, der er vendt på dem? Så er der i hvert fald en mulighed lige her. Og skulle I nu ønske noget ekstra udstyr på dem, så finder vi også ud af det. Vi har et godt samarbejde med Volvo, så der kan vi også få monteret ting og sager. Var det lige bilen for jer, så tør vi ikke tage fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.